da vi var amøber i ursuppen, så var det de heldige amøber, der mødte hinanden. Og det er det, vi skal tænke på, når vi sidder derhjemme senere i dag på sengekanten i netundertrøjen og tænker, hvorfor er jeg her? De fleste var der for at gå en tur langs vandet, men der var både plads til livets store spørgsmål og afslappet hygge, da kystvandringen på Marieløs Strand på Falster blev åbnet af Anders Lund Madsen. Nu erklærer jeg så kystvandringen for åben, og have det en god dag, og pas på jer selv. Farvel. Selv har han en ganske særlig tilknytning til netop Marieløs Strand og Østersøen. Den her kyst har et specielt forhold til, at den er den østligste på nær vores knytnæve mod øst, Bornholm. Så er det her ligesom, at Danmark slutter, og det synes jeg, man kan se. Jeg har gået sindssygt meget her lidt efter rav, fordi min mor påstod, at hun havde fundet rav her engang. Vi fandt aldrig noget. Lidt længere østpå, eller lidt længere nordøstpå, på Møn har jeg været boet, fundet meget rav, gået meget ud ved Ulvshale. Så det er godt vand, Østersøen. Jeg har også boet på Bornholm, og også Østersøen. Jeg kan godt lide det her hav, fordi det er sådan et hav. Det er ikke noget prangende hav, men det er et meget, meget solidt hav. Der ventede de godt 250 fremmødte vandrere en flot tur, der var arrangeret i samarbejde mellem Danmarks Naturfredningsforening og Hjerteforeningen. Vi har været glade for, at vi kunne arbejde sammen med Hjerteforeningen omkring det her projekt. Vi er jo altid interesseret i, at folk færdes i naturen og kommer ud i naturen. Og ikke mindst er vi jo glade for vores kystnærhed, som er til at få øje på hernede på Lolland Falster, hvor kystlinjen næsten ligegyldigt. Hvor man bevæger sig, så vil man komme ud og se blåt vand. Så det synes jeg er værd at vise frem. De to foreninger var meget enige om målet med kystvandringen. Vi vil det samme. Få folk ud og røre sig ud og se naturen, ud og bruge naturen og opleve noget mere. Anders Lund Madsen fik også en kystnær oplevelse, selvom han valgte en meget direkte og anelse kort vandrerute. Der er 4 ruter. Der var 3, da vi startede. Jeg har lagt en 4 ind. Der var den på 2 km, 5 km og 8 km. Jeg har lagt den ind på 200 meter, som er, at man går fra parkeringspladsen op ved Bøtø, hvor enden af Bøtø Ringvej. Herned, ser det her, går tilbage og kører hjem. Det er det ben, jeg klarer i dag. Dagsformen var derimod bedre for fætrene Emil og Christian. Det var rigtig fedt. Vi kunne ikke finde vej. Nej, da vi var ude i skoven, der kunne vi ikke finde vej. Vi gik bare. Men de klarede alligevel de 2 kilometer sammen med familien i tide til at slå smut på Østersøen.